Filmen indledes med at vise 3 studerende i hvide kitler. Det er Cecilie, der studerer Environmental Biology plus TechSam miljøplanlægning. Det er Rasmus, der studerer fysik plus matematik. Og det er Anne, der studerer medicinalbiologi plus Environmental Biology. Igennem filmen ser vi dem sidde i 2 sofaer og tale om studiet. På det første år, der får man ligesom lov til at prøve det hele, og så kan man ligesom vælge på baggrund af det. Så nogle gange her sidder man en håndfuld mennesker med sin professor og bare får viden ind. Vi har lige afsluttet vores eksperiment med ålegræs og krabber. Det er bevist, at krabber faktisk har en negativ effekt på nyplantet ålegræs. Vi ser et blåt skilt med hvid tekst, hvor der står naturvidenskabelig bachelor. Kemi, fysik, matematik, computer science, bioprocess science, miljøplanlægning, medicinalbiologi, molekylærbiologi, miljøbiologi. Altså jeg havde sådan en interesse, lige siden jeg var helt lille bitte, og stavrede bag min far, da han var jæger og var med ud at sejle i min barndom. Og var sådan, hvad er det? Og der kom en fisk der, hvad er det for en? Og hvorfor ser det her sådan ud? Og det blev bare ved. Så jo større jeg blev, jo større blev interessen for naturvidenskab. Jeg har også bare altid haft interesse i, hvordan virker verden, og altid spurgt mine forældre, hvordan virker det her? Hvordan virker en induktionsplade? Det er sjovt, hvordan verden hænger sammen, og så finde ud af, når man kommer herover. Jeg kan egentlig også godt lide matematikken bag, og matematikken er faktisk brugbar til alt, og man kan beskrive alt med det, og man kan finde ud af alt med det. Og jeg har lavet meget sådan forskellige projekter. På første semester med noget portal programmering, og så har jeg så fundet min store interesse, som er flåter. Så jeg arbejdede med flåter på 5. semester, hvor jeg lavede et projekt og valgte at arbejde videre med det på min bachelor. Og samlede 2.500 flåter. Hvad for nogle sygdomme de så kan sprede. Det er også noget af det fede ved RUC, det her med, at på det første år, der får man ligesom lov til at prøve det hele. Så man lige kan få en lille smagsprøve på, hvad for nogle fag man godt kan lide. Og så kan man ligesom vælge på baggrund af det. Vi har lige afsluttet vores eksperiment med ålegræs og krabber. Med et kæmpe setup nede i klimarummet, og vi har været ude og høste noget 250 ålegræsplanter, og har 18 akvarier kørende lige nu med ålegræs, og så forskellige beskyttelsesmetoder, og så en krabbe i hver, fordi vi for 2 semester siden bevist, at krabber faktisk har en negativ effekt på nyplantet ålegræs. Denne her gang finder vi ud af, kan der laves nogle beskyttelsesmetoder, og hvilke er bedst? Jeg synes også, at det første år, der er en run på, man har masser af fag, man har masser at lave, men Roskilde Universitet giver også meget plads til, at man skal også være sammen og lære hinanden at kende, og der skal være plads til alle, og alle har sådan en stemme. At det ikke bare er køre 120 timer, indtil man ligger ned. Og man føler sig også meget velkommen af underviserne og professorerne og ens medstuderende. Jeg følte aldrig, der var et fag, hvor jeg ikke kunne stille et spørgsmål. Eller det er meget mere undervisning frem for, forstå mig ret, en forelæsning, hvor de bare snakker og snakker, og man skal kun sidde og lytte. Det er meget aktiv læring, det er meget aktiv undervisning. Altså i stedet for at sidde et andet sted, hvor man er 200 elever i en forelæsningssal, så nogle gange her sidder man en håndfuld mennesker med sin professor og bare får viden ind, og de kender ens navn, og man kan snakke sammen. Vi ser et blåt skilt med hvid tekst, hvor der står, hvordan er hverdagen på uni. Jeg husker første gang, jeg var nede ved RUC, da jeg lige var startet, der stod jeg og snakkede med nogen, der gik på 4. semester på nat, havde aldrig mødt dem før. Så snakkede vi om et eller andet kursus, jeg skulle have, og de gav mig gode tips. Og jeg kendte dem jo ikke, men virkelig, som Roskilde Universitet kan, det er den her sparring og fællesskab, og man føler sig simpelthen som velkommen. Lige meget, hvordan du er, eller hvordan du har det. Om man er til store årsfester med hundredvis af mennesker, med fuldt knald på, eller en lille hygge, komme sammen et eller andet sted, hvor der bare er 20 mennesker, så er der det hele der. Det er ikke kun knald på, det er lidt af det hele, og der er plads til alle. Vi ser et blåt skilt med hvid tekst, hvor der står, hvordan ser fremtiden ud. De 3 studerende sidder nu i deres hvide kitler og taler i laboratoriet. Om 5, 8, 10 år i fremtiden, så er jeg egentlig lidt ligeglad, om jeg står på planetariet og fortæller et eller andet. Så længe jeg får lov til at fremme glæde ved naturvidenskaber, det ikke er så farligt. Jeg er også meget glad for at formidle, så jeg kunne virkelig godt se mig selv ud i fremtiden enten lave noget med formidling og ligesom fortælle omkring de dyr, vi har i Danmark og økosystemet, og hvorfor vi skal passe på naturen. Ellers så kunne jeg godt tænke mig at arbejde inden for noget naturbeskyttelse og ligesom være med i nogle af de her store projekter om at gøre de danske farvande meget grønnere og ligesom tilbage til deres stortid. Så det kunne jeg godt tænke mig at have en indflydelse på.
så vil jeg nok en lidt anden vej, end jeg tog. Nu starter jeg på kandidaten her efter sommerferien, og skal gøre det de næste par år. Og så håber jeg på at kunne komme ind og arbejde inden på Statens Serum Institut med noget human diseases, hvordan sygdommen spreder sig i samfundet, og hvad man kan gøre for... Så ren forskning? Forhåbentlig, ja. Vi ser et blåt skilt med hvid tekst, hvor der står: Er du nysgerrig på miljø, sygdomme, fysik eller matematisk modellering? Læs naturvidenskabelig bachelor. Filmen afsluttes med RUCs hvide logo på blå baggrund.